God aften. Så er jeg inde ad døren. Så som jeg kommer lige og lige sidder op på en bænk og spiser lidt chips. Det er sådan en kombineret kom ind ad døren video. Og en lille hoved. Det er sådan en meget mild og lun aften. Jeg tror, det bliver en mild september og oktober. Så kan det være, at der kommer en rigtig hård vinter fra november frostet nu. Det plejer altid at være sådan. Det er jo lige i energikris, så kommer der sikkert den koldeste vinter i 10-20 år eller så. Sådan er millioner af mennesker ikke kan få gigantiske regninger der. Det er desværre sådan, men ellers så er vi heldige, at vi får så meget mild vinter uden frost og sådan noget. Men jeg tror, det bliver på grund af klimaet, det bliver sådan en ekstrem kold vinter, tror jeg. Med frost og sne og sådan noget. Så er der 25 grader i februar, så skifter vejret til 25-30 grader i slutningen af februar. Så lige er de bukser af. Nej, der bliver net 30 grader varmt i februar, men det kan godt blive 25 grader i marts eller sådan noget. Hvis vejret bliver helt omsvendt. Men jeg valgte skifter fra 10-20 grader frost november, december, og så skifter vi til 20-30 grader varme. Der skifter lige 50 grader. Skifter lige 50 grader forskel på 14 dage. Yes, lad os lige vaske hænder. Men der var ikke flere, ikke flere pizza af de der billige. Det er kun under 40 timer i en torsdags. Så man skal købe dem lige med sammen. De der børnefamilie, der er en stor fryser, de køber altså lige 10 af gangen altså. Eller enlige mænd som mig der. Ikke lige unge mænd. Så den har sådan en fryser der. Jeg kan godt have 10 pizzaer sådan en der. Men nu har jeg alt muligt i mine. Og så spiser chips. Jeg laver lige en video bagefter med chips. Men det blev 68 kroner. Så man fik slæbt to cola hjem og popcorn. Og slik igen til her. Så alt det, jeg ikke må spise. Det er helt 15 kroner. Hvis de så er der kun 400 gram nu. Før var der 500 gram. Så man skulle lige godt købe dem det til at få popcorn. Lad os gemme colaen til næste weekend. Sætter lige colaen der. Så drikker bare hvad der er. Der er jo to cola her. Men den jeg satte ind der, den var vist til næste weekend også. Så lad den være der. Så vil jeg lægge mig til Netflix. Min Netflix lukker på mandag.